Jakob Mikkelsen, nu har I trænet her fredag formiddag, der er 2 dage til jeres, sidste grundspilskamp. Først og fremmest, hvordan er sådan stemningen og, fornemmelsen hos dig her inden, jeres sidste kamp i grundspillet mod Esbjerg? Og vi har gjort en stor dyd ud af fra dag 1 af, jeg kom ind i klubben og nulstille efter hver kamp. Og det er godt både i rigtig gode tider og også i perioder som den her, hvor vi ikke har vundet i 10 kampe. Så er det rigtig fornuftigt at også have nulstillet i de gode tider, for så er det nemmere at gøre det også her i en, i en svær periode. Så stemningen er god. Vi har nulstillet, vi har evalueret på den præcision, vi lavede op i, Aarhus, hvor der var nogle gode ting og nogle ting, vi skal forbedre. Sådan er det generelt med alle kampe, men fodbolden ved vi også godt, den er meget sort-hvid. Når du vinder, så er alt godt, når du taber, så er alt skidt. Men fagfolkene også i omkring holdet, vi er nødt til at gå et spadestik dybere, og så fokusere på både det gode og det dårlige, uanset om vi har vundet eller tabt. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at I har den her periode på, 10 kampe, uden at have vundet i Superligaen. Og selvom I nulstiller, så ændrer det jo ikke på, at det har blandt andet betydet, at I ikke kommer i top 6. Så nu er der en masse spekulation om de her puljer osv. Hvad tænker du om hele den, situation, I, havnede i, hvis man kan bruge det udtryk? Jamen, det er sådan, det er i, fodboldverdenen, at der er rigtig mange, der har en mål til top 6. Det har vi også. Vi vil rigtig gerne have, at vi top 6 for anden år i træk. Det lykkedes med sidste år. Vi så, hvilken glæde og hvilken begejstring, der kunne skabes på hele Fyn. Når vi så ikke lykkes med det i år, så er det selvfølgelig en skuffelse. Og så er det jo sådan, for 7 ud af de resterende 8 hold, så er der noget på spil her til... til sidst i forhold til, nu gælder det om at undgå at blive nummer 4. Det får vi nok svært ved at ende nummer 4 i puljen, uanset næsten hvor dårligt vi er. Og så skal vi undgå at blive nummer 3, eller vi skal opnå at blive 1'er eller 2'er i de i puljer. Og det er klart, en sejr på søndag, så kan tingene se rigtig godt ud. Et nederlag, så kan tingene se vanskeligere ud. Det siger sig selv. Så derfor kan vi gøre os selv en stor tjeneste ved at vinde på søndag i et tæt opgør mod et Esbjerg-hold, der har forstærket sig voldsomt i, i vinterpausen. Hvordan ser du på jeres egen forfatning her inden, inden søndagens kamp? Nu tænker jeg både det spillemæssige udtryk, vi så lidt af i Aarhus, men også i den hemmelighed, at der er nogle skader på, holdet. Jamen, man er næsten nødt til at todele det. Fordi de spillere, der er klar, de er, over stregen, de er, kampklar. Mange af dem leverede også en fornuftig indsats op i Aarhus. Men selvfølgelig er vi mærket af, at vi mangler en hel række spillere, og mange af dem også regulære starter, og det sætter selvfølgelig også sit indtryk. Men jeg har også valgt at tage den positive hat på og sige, at vi fokuserer på dem, der er klar, fordi dem, der ikke er klar, de kan ikke hjælpe os alligevel lige nu. Kan du sige noget om, de tager næsten en, hel udsendelse og skulle nævne dem, der, ikke var med i søndags, men er der nogen af dem, der ikke var med, udover Jeppe Tærskov, som du, kan sige allerede nu, at jamen, de er klar, de er blevet klar? Nej, du, havde altså mit, lille guldkorn i forhold til Jeppe Tærskov. Han skal nok være klar. Ellers så holder vi korten lidt tæt til kroppen i forhold til, at der også er folk på Vestkysten, der hører med, når stemmer får den på tur. Okay, og så et sidste spørgsmål i forhold til, det spillemæssige udtryk. Det, du så i Aarhus, I havde jo også en lidt anden, justeret lidt i formationen og så videre. Det kender jeg da også godt nok til, at det er nogle kort, der skal høres tæt til kroppen, men, 4-4-2 og, det udtryk, du så for holdet, var det noget, du var tilfreds med, og noget, der, kan tages med videre til Esbjerg? Ja, vi har jo arbejde med den her systemændring i, pausen, fordi vi vidste, at, Jeppe Tværskov ikke var, med. Jeppe var jo en af årsagen til, at vi også spillede med 3, fordi han er fantastisk som den midterste af de 3. Så nu gør det jo bare, at vi har flere muligheder op til den kamp her, og så gælder det om for os at, blande det. Og det vil være sådan, at vi skal kunne mestre og mønstre begge ting, og så må vi se, hvad vi finder frem til på, søndag.